I dag, mine damer og herrer, der skal vi styre karrieren af den dårligste spiller i FIFA 22. Danny Collins er nemlig 47 rated og spiller for Sligo Rovers over i Irland. Og han er den dårligste spiller med et ansigt her i spillet. Prøv bare lige at overveje de stats der. Det bedste, det er 68 hurtighed og kæft, han er dårlig. 32 udholdenhed. Hvordan kan den her mand faktisk løbe? Altså, han kan rent faktisk ikke spille fodbold. Hvis vi også bare kigger på resten af det her hold her, som Maguire. Altså, det er rent faktisk Harry Maguire i virkeligheden, det her. Hvis vi går ind på SoFIFA, så er der også andre spillere, der er lower rated. Men jeg tænkte, det var sjovt med Danny Collins her, fordi han er den spiller, der faktisk har et ansigt. Men vi sidder så herinde i FIFA 22, fordi i dag, der skal vi prøve at spille hans karriere egentlig. Eller vi skal prøve at spille med ham, hvor vi skal prøve at se, hvordan han egentlig føles in-game. Men egentlig også, hvor vi prøver at simulere en sæson og prøve at se, hvordan vi kan gøre det med ham. Men når jeg sidder og kigger på Danny Collins stats her, så tænker jeg lidt, prøv her. Han er egentlig næsten for god. Og vi sidder og snakker om den dårligste spiller i FIFA 22, og derfor kan vi egentlig godt gøre ham endnu værre. Så i stedet for at redigere hans stats, så tænker jeg, for sjov skyld, så prøver vi da bare at lave vores egen spiller. Jeg ved ikke, at teoretisk set, så spiller vi ikke med den dårligste spiller, men vi gør ham til den dårligste spiller, så er det ikke okay? Han skal selvfølgelig have et navn, og jeg har en sindssygt god idé. Allerede hans fornavn er Daniel, så hvorfor skal vi ikke bare kalde ham Daniel Kreuz? Sådan der, mine damer og herrer, Daniel Kreuz, han er nu på banen. Hæft, han ser varm ud. Så vi skal finde et hold til ham, og jeg tænker for sjov skyld, så tager vi ham selvfølgelig med over i Superligaen. Og ifølge EA, så er det dårligste hold i Superligaen. Der er faktisk to hold, det er Sønderjyske og Viborg, og der tænker jeg bare for sjov skyld, så tager vi Viborg, bare fordi jeg også selv har grøn på i dag. Jeg tænker, en høj spiller, jeg ved ikke om han er sådan sindssygt god, men vi laver ham høj, og så putter vi en god vægt på ham. 2 meter og 115 kilo. Jeg siger ikke, at det er sådan her Kreuz, han er bare lige til info. Jeg siger bare, at jeg tænker, at det kunne være sjovest, hvis vi har ham med den her størrelse her. Han skal selvfølgelig være angriber, det er klart, og så skal vi altså bare give ham alle statsene, så han bliver 1 rated. Han er simpelthen en angriber, der har 1 i afslutning. Kæft. Han må godt nok være ringe, men jeg tænker bare, at vi skal lige have gjort alle statser nu. Et rated selv forsvar, de defensive ting, fordi altså, han skal ikke være en god forsvarsspiller. Han er nu et rated i alle stats, altså prøv, hvis vi sammenligner ham med Danny Collins, så er Danny Collins nærmest en Ballon d'Or værdig. Jeg tænker, hvis vi kan have 99 i sådan en målmandsting, så vil han måske være en sindssygt god målmand. Hvem ved, altså selvom han er angriber, så kan det være, at de så vil bruge ham på mål i stedet for. Jeg tænker, når vi kommer over og skal spille en sæson med ham, så skal vi selvfølgelig prøve, så vi kan få ham til at gro så meget som muligt. Og der indebærer det jo måske lidt, at vi skal have ham til at være en wing, fordi der kan man lave de her development plans. Eller udviklingsplaner, hvor vi kan få ham til at gro meget ved, at han træner til en anden position. Hvis vi kommer til en højre wing, så kan vi træne ham til en venstre wing, hvilket gør, at han gror sindssygt meget bare på én sæson. Og selvom han ikke får spilletid, så han er sindssygt god lige nu. Og hvorfor står der, at han nu... Oh my god, den har lige resettet det hele. I er klar, hvor lang tid det tog, så ja... Vi kører igen. Okay, let's go. Det er nu tid til, at vi skal få mig til at se sindssygt lækkert ud. Og inden vi dog gør det, så har jeg lige nogle ting, jeg vil sige. Jeg vil nødt til at stor pris på, hvis I gav den her video et like og subscribed til kanalen. Vi kommer tættere og tættere på 6.000 subscribers. Og hvis vi kan nå det inden, ja, det ved jeg ikke, 2 måneder eller sådan noget, så vil det være rigtig, rigtig meget værdsat. Og I ved godt, vi prøver at overhale OB subscribers inden 2023, så I må også gerne støtte den vej. Altså, så vil jeg også gerne skrive, hvis I vil se lidt mere af det her. Fordi jeg tænkte på, at vi måske kunne prøve at se, hvor lang tid det tog at træne en et rated spiller op til 99 rated, så hvis vi vil se det, så skriv gerne det. Også hvis vi prøver det her med andre spillere, hvor vi måske giver en bestemt spiller 99 potentiale eller sådan noget. Men hvordan gør vi ham her til den pæneste mand i verden? Altså jeg tænker i hvert fald, at vi nok skal begynde at kigge lidt henad mod noget hår, og skal vi bare køre en klassisk afro? Vi kan lige gøre sådan her, fordi så kan vi da se ham bedre. Jo, han ser frisk ud. Han ligner ham der Anthony Padella fra Smosh, eller ham der var en del af Smosh, og vi kan også køre en varm mullet. Der er virkelig nogle fede frisyrer, men jeg tænker, at det her, den kunne vi måske godt gå med. Det kunne godt passe til Kreuz der, for at være helt ærlig. Jeg ved ikke om, hvad for noget skal han skal have. Det er klart, han skal have den der. Og hvis vi så gør den, kan man... Nej, man kan ikke gøre den sådan helt hvid. Wow, jeg vidste ikke engang, der var alle de her farver hernede. Okay, der er sindssygt mange farver. Lad os give ham den farve der. Er vi bare lige ved at kreere en varm spiller her? Eller ej, I don't know, men altså... Kæft. Han ser altså bare lækker ud, ham her. Men jeg tænker, at vi gemmer Kreuz der, og hvis I har liket og subscribet, så tænker jeg bare, at vi er klar nu til at gå ind og bare lige prøve at spille en kamp med ham, inden vi simulerer en hel sæson med ham. Let's go! Hvor har vi ham? Kom med ham, kom med ham. Der har vi ham. Kreuz 1 rated. Okay, han er 10 force for en eller anden grund. Okay, han har 50 overblik, 30 defensiv bevidsthed. Okay, det er fordi, det er bare ting, man ikke vil kunne ændre. Men kæft, han ser altså frisk ud. Vi skal selvfølgelig ham ind. Jeg beklager Tobias Bæk, men der er bare en bedre spiller på det her hold her. Men jeg har bare puttet os mod et eller andet mærkeligt hold. Jeg ved ikke om, hvad de hedder. Det var et eller andet hold fra Saudi-Arabien. Så lad os prøve ind i kampen. Jeg tænker, det er lige meget mere om, vi spiller på ultimate hold der. Fordi det er egentlig bare lige for at prøve, hvordan en et rated spiller han føles. Vi er på banen, og man kan bare se ham nede i bunden der. Kæft, han ser varm ud.
Poulvan, hvordan føles det bare at løbe nu? Oj. Den føles godt nok tung at løbe med. Han vejer selvfølgelig også 115 kilo, så det giver selvfølgelig god nok mening. Men lad os bare lige prøve med ham på bolden her. Okay. Jo, hans etstjerne skill moves her kan noget. Og lad os bare lige løbe banen med ham. Jo, hvordan er hans afleveringer? Han kan lave en aflevering. Okay, super, super. Prøv lige at fyre en 1-2 her. Boom, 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 boom. Han er jo en varm mand på bolden. Hvordan er han defensiv? Hvis vi bare kører noget pres, vi kan ikke lave noget pres med ham. Altså, come on. Han kan ikke følge med i spillet. Lige prøv at se, om han kan tage en lille løbeduel her mod Nachi, ligner det, han hedder. I don't know, hvem han er, men han kan da holde. Han kan holde spilleren fra sig. Og der! Vi sender ham i dybden. En pace, krøjs om på kig på hans udholdenhed. Manden, han kan ikke løbe mere. Og et lille indlæg derfra, krøjs, ærgerligt. Krøjs har masser af plads ud. De gider ikke engang til at dække ham op, fordi han er så dårlig. Ej, det er så også dårlig stil af dem. Prøv at se der, han bruger bare sin styrke. Vi kommer måske til en skudmulighed med krøjs. Han har en god højre fod på sig. Okay, jeg ser noget skudstyrke på ham. Han får den igen her. Og en lille finesse. Kæft, han er dårlig. Krøjs er. Han er jo et i langskud. Han kan måske komme med et skud. Fint. Fint forsøg, Krøjs. Vi er lige nu ved pausen her. Krøjs, han har lige nu rating på 7,5. Det er ikke en spiller, altså manden, han ved, hvordan man spiller fodbold. Vores anden kant, der er 60 rated. Han er 60 gange højere rated end Krøjs, og han har kun fået en 6,6. Jeg tænker, det er tid til, at vi går over i sæsonen, over i karrieremål, og prøver at se, hvad vi kan gøre med Krøjs derovre. Vi er nu inde i karrieremål, og alt det der, det gider vi kan se. Ja, alt det der er fint, fint, fint. Vi skal bare ind og se her manden, om han er med på holdet. Et rated Krøjs. Kom nu 3 driblinger, 10 forsvar. Put ham der ind i stedet for ham der. Og jeg er faktisk spændt på at se, om der overhovedet er chance for, at han kommer til at få spilletid. Hvis vi bare lige går i værdi her. Så vi har Krøjs, der er 100.000 værd. Efter han er alligevel meget værd. Okay, lad os lige give ham en ny kontrakt her. Bum, Krøjs, du får nu 700. Han er en af de bedre betalte spillere i klubben. Men i hvert fald ikke lige så lavt betalt som Christian Hauge og Mads Søndergaard. Hvem end de er? Men vi snakker så nogle udviklingsplaner. Hvis vi bare kigger her, det tager sådan 3 uger på de forskellige 8 på den der. Men noget, der plejer at virke, det er, hvis vi ændrer ham til en venstre wing her. Men det plejer så at virke at sige over til en venstre wing, så lad os bare prøve at gøre ham til en venstre wing. Det kan godt være, det er, fordi han har dårlig højre fod. Hvad hvis vi bare siger en højre midtbane? Ved hvad, vi prøver det der med venstre wing. Og Krøjs, jeg håber virkelig, at du kommer til at have en vild sæson. Fordi, altså, jeg er spændt på, hvad han får spilletid. Hvis vi bare fjerner de andre højre wings her, er der så mulighed for, at Krøjs måske får noget spilletid? Men jeg lover håb. Jeg har i hvert fald fjernet alle og Bakis. Lad os også bare fjerne ham. Okay, det kan vi så ikke. Men med Krøjs på holdet nu, så er jeg spændt på at se, hvordan det her det egentlig kommer til at gå. Jeg har ingen idé om, hvor meget han egentlig kommer til at kunne gro. Bliver han måske sådan 10 rated eller sådan noget? I don't know. Men i hvert fald, så tænker jeg bare, at vi går hen til slutningen her på sæsonen med Viborg. Hvis det går godt, kan det være, at vi tager endnu en sæson. Men højst sandsynligt, så kommer det til at være en dårlig sæson. Og så kommer vi ikke til at tage en mere. Men Krøjs, hvordan kommer du til at gøre det her med Viborg? Bop min kugler, bop min løg. Så jeg ved ikke med Krøjs, men Viborg, vi kom i nedrykningsspillet. FCK Brøndby var hos Nordsjælland. Hvad sker der lige her? Ligesom Superligaen i virkeligheden, men noget jeg er spændt på at se, det var den Krøjs, han egentlig har gjort det. Er klar? 3, 2, 1. Han er blevet 15 rated. Okay. Har stadigvæk relativt højt op til den næste spiller, men 15 rated, han er tilfreds med sin kontrakt. Han har været her siden 1900-tallet. Krøjs, er du en gammel... Hvad? Nej, det giver ikke nogen mening på nogen måde. Og hvordan er han utilfreds med sin spilletid? I don't know, men det må betyde, at han højt sandsynligt ikke har spillet nogen kampe. Han har spillet én kamp. Og det er faktisk mig, der gjorde det, fordi jeg gik ind og simulerede en kamp, bare for at være sikker på, at han fik noget spilletid. Hvor meget han værd? Han er stadigvæk kun 100.000 værd. Så vi først tager over til en anden sæson, fordi jeg tænker, at vi kan godt lige tage en sæson mere. Vi kommer ikke til at tage 5 sæsoner eller 10 sæsoner, fordi jeg tænker, at vi kan godt køre en separat video, der hedder, at vi prøver at spille hele hans karriere. Hvordan ser fremtiden ud for Krøjs? I don't know, men jeg håber da i hvert fald, at vi måske kan komme lidt højere rated, fordi hvis vi lader mærke til det, så tager det nu faktisk også kun 2 uger at gøre det der trick med, at vi skifter fra en side til en anden. Jeg tror faktisk, at vi kører på en omvendt fløj i stedet for at prøve at træne ham i noget her, fordi spurt og hurtighed og sådan noget er sindssygt vigtigt i forhold til rating i FIFA. Vi kører en omvendt fløj, og så tænker jeg bare lidt stykke hen ad sæsonen, så vil jeg bare ændre lidt på en stat. Så han starter med at være 15 rated nu. 17 år. Hvordan kommer han til at gøre det her i anden sæson, som også dog bliver den sidste sæson her med Daniel Krøjs? Kom nu, boys. Hvis vi kigger på tabellen, så tror jeg ikke, det gik særlig godt. En 5. plads i nedrykningsspillet. Men altså, Krøjs, han er 25 rated. Jo, Daniel, please sig, at du har fået noget spilletid. Please, han er den eneste på holdet, der ikke har fået et eneste minut spilletid. Der er 100.000 værd. Hvor høj rated skal man være? Hvem er den anden? Han er,
Han er 54 rated og 170. Okay, der er noget vej op, før Kreuzer begynder at kunne være noget værd. Det ville måske også hjælpe, hvis vi spillede for et hold, der faktisk kunne få point og sådan noget. Ikke fordi jeg siger, at Viborg er dårlige. Det er bare... Det er ikke fordi, vi rigtig har fået så mange sejre. Men vi sidder her i menuerne her igen, fordi mine damer og herrer, det var alt for dagens video. Lidt en anderledes video, heller ikke den længste video, men jeg håber alligevel, I nød den. Hvis I gjorde, så smid gerne videoen et like og subscribe rigtig meget gerne her til kanalen, fordi støtten den fortsætter med at være stor, og det sætter jeg rigtig stor pris på. Det var stor i mange sætninger, men jo, skriv gerne, hvis vi prøver at se en video, hvor vi prøver at tage en 1-rated spiller, og prøve at se, hvor høj rated vi kan få ham på bestemt antal sæsoner. Eller prøve at se, hvis vi giver ham 99 potentiale, hvor godt han kan gøre det der. Men jo, skriv gerne det. Og der skal nok også komme Brainfall og alt det der, og måske en reparere snart. Følg mig gerne over på Twitch faktisk også, skal der lige siges. Fordi jeg tænker, at vi kommer til at lige at lave nogle streams eller den inden FIFA 23 kommer. Eller et eller andet, I don't know. Men i hvert fald, mange tak fordi I kom så med. Hej hej.